Velkommen til min how to build video med Minecraft. Det er en rimelig god base, men det første trin det er, at du skal Du bygge spiller sådan Counter-Strike, ikke Minecraft. så Det er første trin. Counter-Strike. Men først bygger vi det her op. Med sådan her rundt om. Så du kan komme op. Og jeg er bare ikke god til at komme op og sådan noget. Jeg har bygget selv, men jeg kan ikke komme op af det. Hop. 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 Og så bygger man. Det er rimelig svær base. Thomas, må jeg give dig et tip? Prøv at se. Når du hopper deroppe, ikke? Og så op på den næste, så kan du bare hoppe direkte ind. Og så bygger man sådan en, det er... Hvis man er dårlig til at bygge, så kan man nok ikke gå ind på det her. Så bygger man sådan en hele vejen ind. Og så når man hertil, så der kommer sådan her. Så kan man bare lang gang hen. Men så kan man selvfølgelig bare lige gøre sådan her. Så det tager lidt længere tid at komme igennem. Nej, det er ikke nok props til, men sådan bygger handballer hernede. Men det er ikke nok props til den her base. Jeg har brugt 150 til den. Bygger man bare hen, og så skal du lige huske at have sådan noget hen for enden, så det kan komme ind. Så er jeg bare lige hurtigt bygget sådan noget her. Det behøves du ikke, det ser lidt dumt ud, men sådan så lidt længere tid at komme ind. Jeg skal bare se, hvordan det ser ud. Jeg behøves ikke have det, det ser lidt dumt ud, men det kan man selv bestemme. Bare bygge sådan her ind. Det er meget svært også. Ej, nok. Og så kommer du ud, men så kan du sagtens, du kan sagtens nå skud med lige komme ind. Men det var en lille hurtig base, og forresten så kan du også sidde ovenpå her og kravle hen, hele vejen hen og sidde for enden og kigge ud der. Du kan også stå og kigge ud her, og du kan også bygge det derude til dem her, men det er rimelig svært at bygge. Men ja, det var sådan en lille hurtig base. Det tager ikke vildt lang tid at bygge, men hvis du er dårlig til at bygge, så tager det rimelig lang tid. Og rimelig let base at gå til, hvis du kan finde ud af at bygge. Men ja, det var vist video for den her gang. Ikke så langt, men ja. How to build. Ja. Ikke særlig langt. Vi ses i næste video, YouTube. Husk at subscribe og alt det der pis. See ya, bitches.